du må godt køre med op på tanken, Felix. Skal den op på tanken? Det vil jeg. Det vil jeg gerne. Jamen, vi kan nå det hele. Hvis det endelig er, så kan vi jo i princippet putte den bitte. Ja. Det kan også godt være, at han kan komme afsted i morgen. Ved du, hvad det er? Mig. Nej. Var det snot, jeg fik der? Yes. Det er en stor en. Det er det bare. Og Felix klar. Ja. Wow. Jesper, han gjorde lige noget med den Gjorde der rendegraver. Han tager lige den der op. Jeg kan godt se rendegraver i Er det fedt, Felix? Wow. Kommer de hen til os? Det er langt. Det er langt over ting. Jeg siger ikke til at hjælpe hinanden med lige at grave en meter mere derovre. Hvorfor sidder der en overblændet blåhval på havbunden og griner? Det ved jeg ikke. Fordi den har læst i et leksikon, at den er verdens største pattedyr. Fik du den? Yes. The man in the hole. That's me. Working hard. Og så kan de ligge i hver sin side. Det er meget fedt. Det er en ommer. Fedt. Skal jeg dreje, eller hvad?
30. Så skal du lidt fremad, så vi kommer lige ind på jorden. Så du går derover og så ind i jorden. Derovre. Herover og så ind i jorden. Og så ind i jorden nu. Så drejer du bare rundt. Hvad er det, jeg hører der? Han er faktisk bare lidt rør. Bare drej med den. Nu skal vi lidt til jorden. Nej. Jeg trykker på den der. Det er lyst for mig. Sker der noget? Skal Jeg tror, den er noget væk. Det er ikke så godt i det. der ligger nogle store sten rundt omkring, det er godt lide det. Se derovre. Det er det kiggesten herovre, se der. Ja. Hold da. Så skal vi have kørt ind i nulposition. Og så skal vi stange gas på røret, så skal vi køre til siderne. Hele siderne. Nå, var han også lige forbi det, eller hvad? Ja, han var lige forbi. Hvor er det eller nogle penge? Og han synes, at det var en værd plastikmaskine, den der. Ja, det synes jeg. Det er så fedt sådan noget. Den skal den bare lukkes der. Når den vender der. Det er godt kørt, Felix. Jeg har styr på, hvad jeg gør. Ja. Men Jesper, han er godt tilfreds. Ja. Jamen, den kan jo også udføre jobbet, ikke? Men Det kan være, den anden var mere behagelig. Vi gør det hver dag, ikke også? Det er det. Altså, Og jo, det er jo klart. det der, det er sådan en typisk udlejningsmaskine. De får dem billigt, så slider de dem op, så vil det. De der skal leve professionelt, de har brug for noget, der holder. Ja. ja. Det er også de der helt dyre derinde. Bagarmen der. Den kan ikke bare køre til siderne. Den kan faktisk dreje så langt rundt, så den næsten kan røre ved frontstålen. Det giver Okay. bedre arbejdsvej. Hey, det ligner Vesterbro. Nu voldtager de den også lidt. Ja, de giver den lidt gas. Ja, de ser lige, hvad den egentlig kan. Det er fedt. Wow. Vi laver lige en lille hjemmefilm ud af det her.